De græd så meget ved døren. Især ham, for han kunne nok huske, at han har været fri. Hun var lidt mere par, jeg har min mor, men det var forfærdeligt. Og ikke nogen fra Danmark kom eller noget. Jeg har lavet værelse til dem, og det har stået klar nu i meget, meget lang tid. Jeg er parat. Det hele er gjort parat. Jamen bare det fysisk at kunne at holde om dem. Og kunne gå ind og gøre noget for dem. Trøste dem, når de gider at holde om dem. Tag på hospitalet, når de er syge. Alle de der ting, som de ikke har i dag. Jeg har ventet nu i meget, meget lang tid på en opringning, der hed, nu henter vi dem, nu kommer de hjem. Så jeg venter hver sekund på den opringning. Men jeg kan også få en anden opringning. En opringning, der hedder, du behøver ikke at vente længere, fordi I er ikke live mere. Hvad for en opringning kommer først? De har overlevet giftangreb, beskydninger, bombninger. De har overlevet en flugt. Nu overlever de måske ikke. Den lange, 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 grufulde kamp. De slap væk. De blev fanget af nogle andre, og Danmark ville ikke gøre noget. Jeg kan ikke forstå det. Jeg kan simpelthen ikke forstå det.